tage 3. Trænerne har udtaget, eller har valgt en spiller, en fyr. Han er ny på holdet, selvom han ikke er ny i klubben. Det er en spiller, som har fundet sig godt til rette i sin nye rolle på midtbanen, hvor han virkelig arbejder stenhårdt og har vundet sin plads. Han kommer med en masse energi, han fighter, han takler, og han elsker en god, hård tackle. Han giver ikke kun 100% til kampen, men også til træning, og hans udvikling er meget positiv. Og så er han heller ikke så dårlig foran målet. Og så er håret også forsvundet, men skægget er kommet frem. Kasper Jungberg.